Så skal vi lige have lidt leg og lidt udstrækning her til sidst. Fordi nu har vi styrketrænet nok. Så en lille smule leg og styrketræning her. Man må meget gerne lige svare på alle de her spørgsmål. Der er spørgsmål der heroppe. Kan vi spare på dem? Og så har vi lige smidt en lille meningsmåling op her også. Så hvis der er nogen, der lige tjekker dem, så må I meget gerne svare på dem. Og hvis I ikke kan se dem, så kan man lige smutte tilbage til starten, når vi er færdige. Og så kan man nemlig lige stemme på dem der. Man må også gerne skrive en lille kommentar. Det ville også være meget nice. Men ellers det, så skal vi lige prøve at se her. Skal vi se, så skal Laura, hun skal have det her væskestykke. Det skal hun have i sin venstre hånd. Og jeg har væskestykket i min venstre hånd. Nu skal Laura, nu skal hun se, om hun kan komme op over det her væskestykke med sine fødder. Så hun skal prøve at se, om hun kan træde op over. Og så komme op over med hele kroppen her. Nu skal hun se, om hun kan hoppe henover. Så hvis vi prøver at sænke det, og så skal Laura, hun skal prøve at hoppe henover her. Ja. Nu skal vi se, om hun kan hoppe frem og tilbage samtidig med. Ja, ja. Kan I se? Det er meget svært, ikke? Det er ikke så svært. Så kan vi prøve at se, så Laura, hun får lov at holde fast her. Med begge hænder. Så skal hun prøve at gøre det samme. Nu skal Laura lige prøve at se, om hun kan træde over først. Få den hele vejen rundt om. Oh. Det er lidt svært, når man skal have den hele vejen rundt om. Nemlig. Så skal vi se, om du kan hoppe over. Så skal vi se, om du kan hoppe over frem og tilbage. Ja, den hopper mere op. Ja, det er lige det. Hvis den er for kort. Ja. Så skal vi lige lege en lille leg, hvor jeg prøver at gøre det samme her. Så jeg går også lige over. Så hvis der er nogen, der lige har nogle idéer til, hvordan man vil lege med et viskestykke, så er I også velkommen til at skrive det ned i kommentarfeltet. Så kan vi nemlig lege nogle af de lege næste gang. Her. Lige præcis, så skal man se, hvor mange gange man kan gøre det på 30 sekunder. Så skal vi se her. Prøver vi at sætte det ned her, ligesom Laura hun gjorde før. Så skal vi se, så skal jeg prøve at få 10 hop lige så hurtigt jeg kan. 1, 2, 3, 4, Lavstur. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, og så husk at tage en tår vand herude. Vil du have en tår vand først? Så skal vi have en lille trækkekonkurrence. Så skal vi se, om der er stærkest derhjemme. Det om det er Laura eller Mike. Eller det er forældrene. Eller børnene. Uha. Så har vi den her. Det er den sidste ting, vi leger lige i dag. Hvor vi lige trækker. Og så laver vi lige en udstrækning. Så skal vi prøve at se her. Og så selvfølgelig, hvis det er pigerne mod drenge. Så drenge, de må kun holde fast med en hånd. Eller forældrene må kun holde fast med en hånd. Men børnene, de må trække med begge arme. Så man skal bare se. Så skal man trække. Det er den, der først bliver trukket ud af billedet. Lige præcis. Den der først blev trukket ud af billedet. Nu har du meget. Nej, skal vi den vej? Ja, du begynder at gøre det. Så er vi lige, jeg tager dig bare på højre. Ja. Er du klar? 1, ja. 2, 3, nu! Der er ikke nogen, der kommer ud af billedet. Nej, vi prøver igen. Nå, man skal trække alt, hvad man kan her. Så man skal se, om vi kan trække forældrene ud af billedet. Ellers så kan man have et lille bræt, eller man kan sætte en lille vandflaske op sådan her. Eller en streg på gulvet. Eller en streg på gulvet. Og så den, der først kommer forbi den her vandflaske, de har tabt. Så her, det gælder bare at være lige så stærk man kan. Er I klar? 1, 2, 3, nu! Du skal holde fast! Ups, det skal man ikke gøre derhjemme. Det er snydt. Men det var faktisk fordi Laura var så stærk, så hun trak den ud af hånden over. Ja. Ja, Johanna var rigtig stærk.
Nå, vi prøver sidste gang her. Ja, det er lidt stærkt. Og værsgo. Du er forbi, du er forbi. Ja! Hallo. Nå, jeg håber, I har fået en lille smule sød på panden, og har fået et par gode lege med vores viskestykker her. Ellers så har vi jo lavet en masse god træning, så hvis man ikke lige har noget, og man er først kommet ind nu, så kan man bare lige gå tilbage. Eller tilbage den her. En af vejen, gå tilbage. Og så gå tilbage og lave noget af vores træning. Vi har lige lavet 10 minutters træning, hvis man har lyst.